Hvad så sammen, og velkommen tilbage til Food Champions, den bedste serie på YouTube i forhold til navn og sådan noget. Her kan I se det hold, vi skal spille Weekend League med, og I undrer jer måske over, hvor den her video den var i sidste uge. Ja, I har måske hørt det, ellers har I nok fundet ud af det med sådan noget. Jeg glemte i sidste uge at indløse mine pointe til Weekend League. Det var ikke så smart. Det var faktisk lidt dumt. Det var faktisk utroligt dumt. Men det var fint. Så fik jeg sådan fri fra Weekend League. Så kunne man tanke op til den her Weekend League, hvor vi prøvede et helt nyt hold. Og hvilken weekend det har været, måske ikke så meget FIFA-mæssigt, men bare sådan generelt for mig, fordi der er sjovt nok mere led end FIFA. Vi kommer ikke helt væk fra fodbolddelen, fordi fodbolddelen, den er her stadig, det er nemlig North London Derby. Arsenal slog Tottenham 4-2, hvilket automatisk gør min weekend god. Og den gør nok også min uge god frem til onsdag, hvor vi så skal møde Manchester United. Og ikke forventer det helt store, men det vigtigste er, at vi slog Tottenham. Og for det er jeg rimelig glad. Så alt i alt en rimelig god weekend. Skud til Klaas, der kvalede sig. Som er verified, og Agassi blev verified. Og selv Opinji fik 24. Det er en vild weekend det her. Lægen fik Elite. Det er bare, det hele det kører bare. Så ja, jeg har også en masse spørgsmål, som vi skal gennem i den her video. Og ellers er selvfølgelig gameplay. Gode kampe, dårlige kampe, så det skal vi i gang med. Dog skal det siges, at hvis I ikke allerede ved det, så skal jeg kommentere en FIFA-turnering her om to uger til 2v2-turneringen i Slagelse. Så hvis du gerne vil deltage i 2v2-turneringen, hvis du har lyst til det, jeg kommenterer din kamp, hvis I når langt nok, så køb billet til det. Og ja, det var også dårligt lavet mig. Det var meningen, det skulle have været sådan en glide over til et af de spørgsmål, jeg havde. Nu kommenterer og ødelægge det lidt for mig selv. Men lad os prøve at finde det her spørgsmål, som egentlig skulle have sådan glidet over til 2-2-sendingen, hvor jeg skal kommentere. Og det er egentlig Victor Gade, der spørger. Ja, vi hopper i gang med spørgsmålet nu, hvis I er i tvivl. Igen, stil spørgsmål, hvis I har et spørgsmål. Så kan det være, det kommer med næste uge? Jeg ved det ikke, jeg kan ikke love noget. Victor Gade spørger, hvornår E-Superligaen slutter. Og E-Superligaen, den har den store finaledag i Forum. Den skal være helt rigtig. Det skal være den 17. Og så den 15. to dage inden, er der så turnering. 2-2-turnering og Grand Slam i Sørbyhallen i Slagelse. Så det er meget FIFA på meget kort tid. To dage, rigtig mange spillere, der med i Superligaen, skal spille både 2-2 og Grand Slam. Så det bliver spændende at se, om man kan holde niveauet over de her to dage. Men ja, finalen i Superligaen er om 2 uger cirka, hvilket er ret vildt at tænke på. Vi holder os inden for i Superligaen. Der kommer selvfølgelig rigtig mange spørgsmål om det, fordi det er det, folk ser. Og det kommer også i dag, så husk at se med. Det er Fredo, der spørger, hvad mener du om, at Anders Varegang ikke kan stille op i E-Superliga på grund af alder? Synes selv, at man burde lave om på reglen med 16 år i store turneringer, f.eks. FUT Champions Cup osv. Og hvis ikke ved, hvem Anders Varegang er, så er Anders Varegang muligvis det største talent i hele verden. Han er 12 år, vinder alle mulige turneringer, skal også spille Grand Slam, så jeg skal kommentere i Slagelse. Han er gået 30-0 i FUT Champions. Han har slået Dingo og Fredberg med så mange mål i flere situationer. Han er så god. Og han kan ikke deltage i en turnering før om sådan 4 år. Grundet at han er 12 år. Og reglen om at deltage i de her internationale turneringer i Superliga osv. Han er 16. Så er det en god regel, eller skal den ændres? Du synes, den skal ændres, og det er fair nok. Men nu kender jeg... Jeg ikke kender. Men nu har jeg mødt Varegang rigtig, rigtig mange gange, og jeg ved... Det der med, hvor meget FIFA det sådan betyder for ham og sådan noget. Og han er utrolig god til spillet. Det er synd, han ikke kan vinde. Men man ved også sådan, hvis man ser ham vinde turneringer. Hvis han kan komme, nogle gange så kommer han bagud, eller kommer foran. Og så kommer følelserne til at spille en stor rolle. Fordi han ikke måske har nok erfaring, eller er moden nok, hvis man kan sige det. Det er ikke unormalt for ham at begynde at græde, eller blive alt for sur, hvis der er noget, der går mod ham, eller sådan eller noget. Og det er måske sådan, det er fint nok, at det ikke kommer ud på for eksempel live tv med i Superligaen. Ja, det er uheldigt, men reglen den er der, og jeg synes et eller andet sted, den er fin nok. Det er uheldigt, men sådan er det. Jeg synes egentlig, den er okay. Så vi går videre til næste spørgsmål, som kommer fra Stefan Paulsen. Mens vi lige kunne kigge på holdet, ikke sådan en ændring, vi købte Fabinho i stedet for Pogba. Jeg kunne simpelthen ikke forsvare med Pogba. Han var ikke rigtig tilbage. Høj lav work rate. Nej, det hjælper ikke. Så... Vi købte Fabinho i stedet for. Stadig 6 eller 7 forskellige farver på holdet. Det er stadig fint. Ja, for det er åbenbart en vigtig detalje at have. Men yes, det er Stefan Paulsen, der spørger, hvad jeg synes om, der ikke er monthly rewards. Og
ja, nu, han spurgte det her for 2 uger siden jo. Og ugen efter, der glemmer jeg at kvalme mig til Weekend League, hvilket havde betydet, at jeg ikke kunne have fået specielt gode monthly rewards, fordi jeg missede en hel weekend. Men det, det eneste, der skete, det var, at jeg bare missede en enkelt uge med rewards, og så røde kort. Desværre så var der nogle gode Lozano og så videre, men det var ikke det bedste team of the week alligevel, så jeg synes et eller andet sted, det er fint. Jeg ved godt, hvis man er top 100 spiller, så er det virkelig nederen ikke at have de der monthly rewards, fordi et, du er sikker på noget godt. Hvis du kigger på, har Fredberg overhovedet fået et godt rødt kort endnu? Det tror jeg ikke. Og de fik icons hver måned, som de så kunne bruge til at spacere og så videre. Ja, det gør de altså ikke i år. Så for pro-spillere er det ikke fedt, men for mig, som er en casual spiller, som en hyggespiller, så synes jeg, det er fint at bare kan bestemme, når man spiller den ene uge, men man gider ikke spille den anden uge. Det er egentlig lige meget. Så ja, tak for dit spørgsmål. Det fik også 3 likes, så jeg kunne se, at folk de var enige i. Så spørger Richard her. Hvis man er blevet træt af den nye patch, vil du så foreslå, at man skal holde en pause for at spille, eller skal man bruge tid på at lære den? Og jeg vil nok, jeg ved ikke, at nogle gange er sådan lidt nederen at sige, men man bliver nødt til altid at spille mere og mere, hvis det ikke fungerer. Du behøver ikke nødvendigvis spille kampe, hvis det for eksempel er skud, du har svært ved, så kan du gå ud af træningsarenaen, du kan gå ind i de der tekniske udfordringer, øve dem i avancerede afslutninger. Og generelt så er det bare noget med at holde en pause for at spille generelt er dumt. Fordi der sker ændringer. Hvis I spiller Fortnite, og jeg holder en uges pause for Fortnite, ligesom jeg gjorde, det er så blevet til 3 måneder. Så hvis jeg gik ind i Fortnite nu, så vil jeg se en eller anden flyvende bil, en ballon, et map, jeg ikke kender. Og så er jeg helt forvirret, og folk er stadig blevet bedre i den periode, hvor jeg ikke har spillet. Så altid spil, ikke hold pause. Selvom det er nok det, man sådan tænker, okay, hvis du spiller dårligt i Weekend League, og du har en del kampe tilbage, jo, så hold en pause på en halv time måske. Men ikke sådan, ikke en uge. Det vil jeg virkelig ikke anbefale. Så spørger, vi har lidt været inde på det der med, at jeg er en hyggespiller. Og det spørger Mathias714U om, hvorfor har du valgt ikke at try hard i år? P.S. Keep it the good work. Tak for det. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg har et konkret svar. Jeg tror ikke, jeg har, fordi sidste år, der var jeg sådan, okay, try hard. Jeg gik altid efter, nu skal jeg have den der Elite 1, og jeg endte med at få Elite 1, det ved ikke, hver uge faktisk, som var 34 wins sidste år, og jeg røg helt op og fik 37-3. Jeg nåede aldrig for 38, så blev jeg hacket, og så mistede al lyst til FIFA. Så i år, der er jeg bare sådan, jeg gider ikke miste lysten til FIFA, og det kunne godt ske, hvis jeg sad ned og prøvede at vinde 30 kampe i fuld koncentration. Og jeg gider ikke miste lysten, jeg er en content creator, ikke en pro-spiller eller andet. Så jeg vil hellere have det sjovt med FIFA, end at få 2-3 ekstra wins. Det er nok bare, det er et sikkert valg, jeg har valgt at tage. Det er jeg alligevel ret sikker på. For ellers, så kunne det godt være, at jeg gik ud og døde i FIFA. Det er næsten sikker på, hvis jeg begynder at try hard. Måske, hvem ved. Vi springer videre til næste spørgsmål, som lidt kan ryge ind under det her. Det er Lukas Poulsen, der spørger, hvordan kan du ikke rage, når du ikke kan sætte mål, og når du taber? Og det er nemlig bare, fordi jeg er en hyggespiller. Fordi sidste år, hvis jeg tabte kampe, som jeg synes var bullshit og sådan noget. Og det gør jeg hver uge. Altså, sådan er det bare, det gør man. Men sidste år, så var man sådan, okay, der var min irriteret, for der betød hver en sejr noget. Nu, okay, det har faktisk ændret lidt, fordi jeg har sagt, at nu, der får jeg 23 wins lige meget hvad. Det gør jeg ikke rigtig mere. Fordi nu er det sådan lidt for meget hygge, holdet det bygget ud på grund af farver, og folk får bedre og bedre hold. Så det er svært at få 23 wins bare ved at sidde og hygge. Men det er ikke vigtigt for mig. Det er ikke engang vigtigt for mig at få Elite. Det er vigtigt bare, at jeg har det sjovt, mens jeg spiller. Og I kan lide at se det, jeg laver på YouTube. Og det, jeg laver på Twitch. Så det er egentlig bare derfor. Fordi hvis jeg gik op, det skal vinde hver kamp. Jeg skal gå 30-0 og så skuffe. Og så måske få 26 eller 27 eller 25. Så vil jeg nok blive sur. Fordi det er det, FIFA gør ved en. Så jeg ved godt, der er rigtig mange, der har det anderledes. Der er rigtig mange, der bare rager over alt og hader spillet. Og jeg tænker også tit, altså hvis man så den her weekend Chesney på mål, spoiler, jeg kan ikke tage brug ham næste weekend. Det kan jeg ikke, han er simpelthen for dårlig. Han kostede mig nok 3 sejre alene. Så det er lidt uheldigt. Men sådan er det, så har vi også prøvet det. I mindste så har vi prøvet ham her Neymar, som jeg synes er utrolig god. Også det mål vi lavede tidligere i videoen med skills og så lige en Eltonado fra 25 meter. Det er sådan noget han kan, og det er stadig sjovt. Så jeg vinder stadig kamp, men jeg taber også nogen. Og så tabte jeg blandt andet den her kamp på grund af min controller valgte ikke at virke, som I kan se her. Det kostede mig simpelthen kampen. I kan se, at jeg prøvede at skifte rundt. Min controller virkede ikke.
Hvilket betød, at jeg ikke kunne... Jeg kunne ikke ændre... Jeg kunne ikke skifte ud, var faktisk her konkluderet. Jeg nåede at lave en enkelt indskiftning, og jeg kunne godt skifte formation. Men her, prøv at se. Jeg gider ikke have Neymar i angrebet. Jeg vil have ham ude på kanten. Jeg vil gerne skifte Modric ind på CM. Jeg vil gerne skifte rundt på mine spillere. Det måtte jeg altså ikke. Så det kostede desværre kampen, at jeg ikke kunne få det hold, jeg ville. Fordi min controller valgte ikke at virke. Og ja, hvis det der det var sidste år, jeg var gået helt amok. Det var i år, så det var sådan, ja ja, det går nok. Så kommer vi til det sidste spørgsmål. Og jeg kan ikke finde det oprindelige spørgsmål. Jeg kan bare finde en, der har svaret på hans spørgsmål. Men han skriver, Jørgensen V. skriver, min yndlings af F2-Techs. Og det oprindelige spørgsmål var, hvem synes du er verdens bedste FIFA-spiller? Han skriver så, hvem hans yndlings FIFA-spiller er. Jørgensen, han skrev for 2 uger siden, at hans yndlingsspiller, det var F2-Techs. Og F2-Techs gik hen og vandt FUT Champions Cup 1 i Bukarest her i weekenden. Så for at besvare spørgsmålet, som jeg ikke kan finde, og jeg beklager, fordi jeg så det. Hvem er verdens bedste FIFA-spiller? Svaret må jo bare være F2-Techs. Han kvalificerer til alt lige nu. Han smadrer alt på Xbox-scenen. Han er, når man sidder og ser hans stream, ser hvor god han er. Han ligner også bare verdens bedste. Han vandt FUT Champions Cup 1 sidste år i Barcelona, og nu gør han det for andet år i træk. Dybt, dybt imponerende. Han har været 17 år, og han har lige vundet $50,000. Arke røg desværre i semifinalen. Han kunne meget vel, jeg tror næsten, at han var favoritten til at vinde det hele. Han kommer også til at vinde en eller anden turnering i år. Forhåbentlig bliver det VM, hvis der ikke er andre danskere med, selvfølgelig. Så jeg vil sige, verdens bedste FIFA-spiller lige pt. Det er svært at komme udenom F2-Techs, men heldigvis så ligger Arke også godt deroppe. Og så kan man selvfølgelig begynde at kigge på hele Superligaen med Dingo, Fati, MJ. Selv Bacinat også fik en 30-0 den her weekend. Så ja, det var egentlig alt for de her spørgsmål. Hvis I fulgte med på streamen i løbet af weekenden, så vil I vide, det gik rigtig, rigtig dårligt vent med at tabe sådan 2 kampe her. En kamp der, 2 kampe her. Og vi var, var vi 18-6 eller sådan noget. Det var virkelig ikke en specielt god rig. Men vi har faktisk fået at hive det nogenlunde godt tilbage. Tabte selvfølgelig den kamp, hvor min controller ikke virkede. Men efter det, så, eller undervejs, det var sådan lidt ven og nogen, så mødte vi den der controller-ting, og så spillet efter. Nu er vi fremme til den alt afgørende kamp om Elite, hvilket jeg på ingen måde havde forventet skulle blive en realitet. Jeg var sådan, okay, den her uge, så tager vi bare en gulet. Det er fint nok. Men så valgte Aubameyang at score sådan de der mål, og så sådan, det kunne være sjovt at have Auba rød og Auba i lilla. Sådan, jeg går ud fra Auba foran en form. Så vi valgte off-stream og alt sådan noget. Så tog jeg lige de sidste par kampe seriøst, og så kunne jeg også godt mærke, at når jeg først begynder at tage FIFA, okay, seriøst, spiller mit spil, så kan jeg i hvert fald nemt hive de 23 hjem. Men jeg kan også godt mærke, det er faktisk lidt sjovere at vinde kamp, end det er at tabe. Jeg ved godt, det er helt overraskende, men nej, vi får heldigvis eliten hjem, bare lige så vi får et ekstra player pick, en team of the week pakke med Auba i, forhåbentlig, jeg ved det ikke. Så de 23 bliver sikret, hvis den gider. Jeg ved ikke, om jeres loading-skærm også altid er så langsomt. Mit FIFA i år, det er vildt langsomt. Men ja, det kommer frem lidt net, at vi har fået, bum, Elite 3. Og med det, så kan jeg egentlig bare lukke den her video af. Planen er, der skal nyt hold igen, fordi chefen han ikke var god nok. Og jeg vil ikke engang prøve, ja, noget nyt. Så lad os finde ud af, hvad vi gør til næste uge. Hvis du kunne lide videoen, så smid et stort like på den. Hvis du er ny på kanalen, så husk at subscribe, og så ses vi næste gang. Hej hej.